så er det ved at være tid. Det her det er lige lavet på min telefon her i indkørslen. Ja, så er tiden. Så er bilen pakket, som I kan se, til 14 dage i Norge. Jeg starter nu med deres lukken. Kørte sammen sådan efter fisk nogle dage også deroppe. Ser, hvad der sker på mig. Jeg kan komme ind på mig, der er fanget. Men følg med. Jeg vil forsøge at lægge nogle små videoer op i løbet af de her 14 dage hver dag, alt efter hvor meget forbindelse jeg har. Men vil hele selvfølgelig også klippe det hele sammen til en lang video, når jeg kommer hjem en gang. Men følg med her, så ser vi, hvad der sker i løbet af ugen. Og ja, det er bare lige filmet her i bilen og lagt op med telefonen. Men følg med. Vi ses.